Mit navn er Carina Løvstad. Jeg står bag platformen Små Bisser. Jeg har gennem min karriere både arbejdet med børn, unge og voksne. Jeg er mor til Vera på 6 år og Evi på 4 år. Jeg er uddannet tandplejer fra Københavns Universitet i 2010. En tandplejers arbejde består hovedsageligt i at forebygge sygdomme i tænderne og det omkringliggende væv, og dermed fremme tandsundheden i befolkningen. Jeg er forfatter til bogen Glade tænder giver glade børn 0-5 år. Babyer har fra fødslen et naturligt suttebehov, og barnet vil søge at tilfredsstille dette behov fra en sut, moderens bryst, tommelfinger eller andet. En sut kan dermed naturligt give ro og trøst til din baby. Det er bedre, at barnet sutter på en sut frem for tommelfinger. Trykket fra tommelfingeren er stærkere og mere vedvarende end trykket fra en sut, og fortænderne og ganepartiet bliver presset frem i munden, så der kan opstå et overbid. Hvis barnet sutter på finger i længere tid, kan tandregulering blive nødvendigt, når barnet er større. Det er som regel sværere at vende barnet af med at sutte på tommelfinger, da fingeren jo ikke kan gemmes væk eller smides ud ligesom sutten. Brug af sut modvirker mundånding. Mundånding betyder, at man hyppigt, både dag og nat, bruger munden til at trække vejret frem for næsen. Det er mest hensigtsmæssigt at trække vejret gennem næsen, da det skåner slimhinder, øger iltoptag, modvirker huller i tænderne og modvirker ændret kæbestilling på grund af tungens hvileposition. Der forefindes ikke undersøgelser, der bekræfter, at en type sut er mere at foretrække frem for andre i forhold til tandstillingsfejl. Nipplen på sutter kan have forskellig form og give forskelligt suttebid, men ingen suttenipples er bedre end andre. Det er min erfaring, at du trygt kan vælge den sut, som passer dig og dit barns behov bedst, uden at skulle bekymre dig om tandstillingsfejl. Gå efter en sut med ventil, da ventilen betyder, at luften bliver presset ud af nipplen, når barnet sutter på den. Dette medvirker til, at nipplen formes naturligt efter barnets mund, tunge og gane. Hvis I vil forebygge et suttebid, afhænger det helt af, hvor længe og hvor meget I bruger sutten på barnet. Det er bedst for tandstillingen, at barnet stopper med at bruge sut, når det er ca. 3-3,5 år. En sut kan give det karakteristiske suttebid. Dette vil typisk ses som f.eks. et krydsbid eller et åbent bid. Hvis barnet stopper med at bruge sut i ca. 3 års alderen, retter mælketænderne sig oftest på plads igen. Tandstillingen på de nye, permanente tænder vil ikke blive påvirket. Det skal siges, at hvis I som forældre oplever, at jeres barn begynder at sutte på tommelfinger, når sutten skal lægges væk, vil det være bedre at udsætte et suttestop lidt endnu. Da det altid vil være mere hensigtsmæssigt, at barnet vælger sutten frem for tommelfingeren. Prøv jer frem og mærk, hvornår det bedste tidspunkt er for dit barn at stoppe med sut. Og hvis du er i tvivl og har brug for rådgivning om suttestop, kan du spørge din tandplejer eller sundhedsplejerske til råds.